Det er sådan nogle funke aften. Virker, baby girl. Ham vil have bildtime, slikker tage ham på hans mobil. Øjeblik. 5.000 sms, 500 mms, 48 timer, du kan snakke uden stress. For 499 bliver det fri. Det er næsten ubegrænset telefoni, så der er ingen afgift på dit opkald. Og du kan sige, hvad du vil, bare du siger, det er topvalg. Lyder det hot, lyder det godt. Ja, det lyder flot, mand, men hvad med dem er småt, mand? Aldrig mere åben kuverten med skrig. Sund og funko aften, jeg er ude, det var stil. Så vi har ringet til Jamaica, hænge ud, mand. Vi siger næsten, for det gælder ikke udland. Bla! For 499 bliver det fri. Det er næsten ubegrænset telefoni. Det er næsten ubegrænset telefoni. For 499 bliver vi fri. Det er næsten ubegrænset telefoni. For 499 bliver vi fri.